Ja, her gongongen eller klokken fra første omgang. Og vi kan vist roligt konstatere, at i modsætning til Jimmy Bredahl, storebror, der debuterede, ja, så har Johnny Bredahl i hvert fald fået en mand, der vil fremad her. Ja, det er et par unge fighter, der begge to vil se fronten. Johnny Bredahl nok teknisk bedre. Ser ud til at have en bedre timing end Joe Mullen, men omvendt, ja, så har Joe Mullen skottens fighterinstinkt, det britiske fighterhjerte. Prøv at se den her. Og højrehånden rent ind. Det er så flot set af Johnny. Og han ser ikke ud til at kunne lide den der. Ser den i gang. Endnu en gang. Her kommer den rent ind på kæben af Joe Mullen. Men kommer også flot over den. Træfferen og fortsatte i sin karakteristiske stil. Anden omgang. Indgåede kombinationer fra Johnny Bredahl. Skruede tempoet klart i vejret fra første omgang. Han skal hele tiden passe på sine parader. Ja, han skal navnlig passe på, når skotten kommer helt ind på kroppen af ham, som der. Han slår nogle meget snævre, meget tørre hook helt derinde på halvdistance. Igen fremragende kombination fra Bredahl. Arbejder godt på kroppen. Joe Mullen. Sådan. Han har et utroligt godt øje for at se åbningerne og udnytte dem, Johnny. Så vil Johnny også have lært noget i professionel regi. Førte en gang med skulderen mod Mullen. Og anden omgang slut. Mere lige anden omgang. Første omgang til Johnny Bredahl måske. Og anden her. Mere lige. Men det er også en slags boksning, man kan sige, med Joe Mullen hele tiden fremadgående. Og Johnny Bredahl skal passe på. Og så prøve at finde åbningerne. Det er virkelig noget, der kræver kondition, kræver motivering. Her i Røgfløret i Pejserhallen. Salen. Mine damer og herrer, i det røde hjørne, Johnny Bredahl. Det er igen Johnny Bredahl med en af sine karakteristiske uppercuts. Men har ikke rigtig fået den ind endnu. Ja, han fik nok advaret skotten alt for meget lige der i de første 10-15 sekunder. Tredje omgang. Ja, så ser om Johnny Bredahl kan holde tempoet. Udfordrer i hvert fald frækt og flot skotten. Igen fremragende kombination.
også fået den rigtige afstand til Joe Mollen nu, Johnny Bredahl. Jeg synes jo nok, vi må sige, at de første 2 kampe, vi så Johnny som professionel, var meget ivrig og næsten overivrig og næsten for hissig i sin angreb, men han er meget mere disponeret og laver sine ting meget mere velovervejet allerede i sin 3. kamp. Det er en ung professionel, der lærer meget hurtigt. Men han skal også passe på nogle af de mange tricks, han kan, Joe Mollen. Holder med den ene hånd og slår med den anden i infight. Den er kort stød for Johnny Bredahl. Han gled. Ikke ramt. Og klar igen. Flot slag. Ja, han slår den op og godt flot. Og Joe Mollen ligger til den, når han kommer bullerne ind der. Men det er som om nogle gange, han venter lige længe nok, Johnny Bredahl, så han kommer for tæt på Joe Mollen. Og det må virkelig være opspillet. Ja, der er ikke ret mange sekunders pause. Men det er en måde at bokse på, der passer Johnny fint til det ud til. Der er Joe Mollen. Og det er næppe barberskum, han har på kæberne. Han har ramt mange gange af Johnny Bredahls handsker, som her. Og igen, Hans Henrik Palm i ringhjørnet. Han har ikke brug for mange kræfter, siger Hans Henrik Palm. For at komme lidt væk fra ham, hold dig væk fra ham. 4. omgang. 4. omgang. Fremragende teknisk boksning fra Johnny Bredahl. En nydelse. Meget høj klasse, han viser. Hammer handskerne ind på ansigtet af Joe Mollen. Men Joe Mollen bøjer blot ansigtet og farer frem på ny som en terrier mod den unge dansker. Men igen flot af Bredahl. Han har et flot repertoire. Slår en god lige venstre, krydser godt med sin højre, slår det vanskelige uppercut. Genbrugsserie både til krop og ansigt. Virkelig manddomsprøven, kan man sige, i professionel regi fra Johnny Bredahl. Ja, friendship, fairness er der hos begge boksere. Skorhandsker inden de går ud til pausen i den 5. omgang. Og igen kan vi konstatere, at det er en 4. omgang med et point, eller med et forspring til Johnny Bredahl. Og vi er nok flere ved derhen, hvor Joe Mollen skal til at, eller skal næsten få Johnny Bredahl på langs for at kunne vinde. Ja, han har ikke ramt meget en knockout tilbage, men det er også flot bokser af Johnny, men mere end kampen, og synes jeg, at det er vidunderligt at se, hvor meget Johnny allerede har fået selvdisciplin. Så han farer ikke så vildt afsted og
Stødene er velmotiveret, de er præcist anbragt. Det er, som vi ser her i Glimt, ikke? Det er ikke den der vilde bullerbasse, der absolut skulle suse afsted og vise os alle sammen. Men nu kommer der en ny professionel, der kunne en masse. Han timer sit arbejde vældig fint derinde. Men bullerbasse er til gengæld bokseren til højre her. Joe Mullen ind til 5. omgang. Og skal på, Jimmy går ikke for meget slåskamp med at bokse ham. Ingen grund til at lade kampen gå over på skottens præmisser. Har gjort det så flot indtil nu, Bredal. Dommer kampleder på Jensen imellem. Han slår meget urent, når han er inde. Han slupper kroppen nogle gange. Nærmest med kanten af handsken. Får klart langt de fleste pointgivende stod ind, Johnny Bredal. Står dybt, Jomollen. Jeg synes ikke rigtig, Johnny har noget at lave derinde, vel? Kom du på afstand. Nej, bare han ikke er ved at blive træt. Ja. Ja, lige at få uppercutten rent ind på kæben til Joe Mullen. Og igen, jeg har meget respekt gensidigt mellem de to. Det kan blive meget spændende 5. omgang, eller sidste omgang. Synes vi så træthedstegn hos Johnny Bredal, selvom han sluttede udmærket. Ja, han var en lang periode inde og hænge derinde. Og skotten afgjort er den bedste af de to. Og jeg vil se situationen her, hvor Johnny Bredal bliver inde ved Joe Mullen. Har svært ved at arbejde i en fight med sine lange arme. Hvorimod Mullen næsten er en slagmaskine. Og så skal vi have bokserne på benene igen til 6. og sidste omgang. Og så er det 6. og sidste omgang. Og så slår vi Hansler, hilser. Inden det igen bliver noget helt andet. Hansler der hilser. Fedt flotte kombinationer for Johnny Bredal. Ja, med i billedet hører jo også, at... rammer godt. Ja. Og det vil sige, at med i billedet af kampen, det er så flot, hører jo også, at skotten står fremad, at han er kommet for at kæmpe. Han er ikke kommet bare for at hente hyren. Ja, de taktfaste klapsalver er helt fortjente mod 20-årige Johnny Bredal. På vej mod sin 3. sejr som professionel. Og igen slår han igennem paraderne. Godt. Selv på vej tilbage får han stoppet og stødt igennem. Ja, det er dejligt arbejde, ikke? Han har et stort arsenal, og han bruger det vældig godt. Han slår meget dybt. Joe Mullen.
Og så en lille flænge på næsen af Johnny Bredahl, men Monika holder de sidste godt 20 sekunder. Men virkelig et opslidende brag af en boksekamp. Fem sekunder. Og Johnny Bredahl har 3 sejre som professionel i 3 kampe, og det har han her, må vi konstatere, men bukker også nakken. Færdig, træt, slidt. Men det er efter virkelig flot boksning. Boksning, der fortsat lover godt. Jeg synes, det var en indsats, vi virkelig må honorere med superlativer. Virkelig. Han giver sig jo også fuldstændig helt ud, Johnny. Altså, han fyrer alt krudtet af. Når han går tilbage til et ringhjørne efter kampen, så er der næsten udsolgt. Han har virkelig brugt det hele. Og nogle flotte kombinationer. Ja, hele tiden arbejder han, som man ser, og hindrer Joe Mullen i at komme rigtig i gang. Ja. Og her er en træt, men må være tilfreds. Det er også en mand, der formentlig må erkende sit første nederlag som professionel. Vi hører det nu. Det er helt i orden, og Joe Mullen også enig. Vinder med samtlige dommerstemmer, Johnny Bredahl.